Jeg håber, de kommer lige på landet, så. Jeg hænger helt stille der. Ja, ham der, han er kommet ind i stedet. Ja. Det kunne jeg godt. Så fint. Det er en gammel piger. For dårlige piger. Man kan næsten ikke undgå at møde nogen. Ja, nej. Ja, vi kan ikke komme længere ned til jorden. Ja. Nej, vi må ikke gå op på jorden. Det er jo simpelthen. Ikke det. Er det ikke meget mere? Er det? Det er derovre. Ja, vejrstationen kan man godt gå ud til også, kan jeg se. Ja, det kan du godt. Ja, men det giver ikke. Åh, det er fint. Ah, vælgen er vagt, altså. Dunger. Tager du bare din far med, så kan du nemlig sige tunnel.
Har du 2 kroner med ind i os? Han flere. Hvad med, I samler dem alle sammen på midten af græsplænen? Jeg ja, er det 5. Jeg ja, er det 2. Ja. Og når der er også. Kig her, farmor. Thank you.
stoppet.